Hit it. Jeg sidder lige i gang med at klippe vores skabelon ud til muleposerne, som vi skal bruge til finansieringen. Og det, ja, den her, det ser sådan her ud. Der er flere forskellige, og det første vi har lavet kommer til at se sådan her ud. Og dem regner med, at jeg skal lave nogle flere af. Så det er bare forskellige design på dem.